Og sommerbio fortsætter med eventyret om skovarbejderen Jan, der solgte sin sjæl og blev konge over bjergene. Der var engang for meget længe siden et vildt og ufremkommeligt bjergområde, hvor der næsten aldrig kom et menneske, og hvor man kunne fornemme livets og dødens stærke magter. Lad os gå ind i dette klippekongerige, som er så fuldt af svimlende bjergtoppe og dybe afgrunde, og lad os følge i den unge skovarbejder Jans fodspor. Lad os se, hvilken vidunderlig eller måske grusom skæbne stjernerne har bestemt for ham. Jan havde et stort, varmt hjerte. Han var også meget nysgerrig og spurgte sine drømme ud om fremtiden. Han fik ikke noget svar, men en dag skete der noget. Jan, du elsker bjergene, og bjergene elsker dig. Derfor har bjergguden besluttet at gøre dig til bjergkonge. Der er kun én ting, du skal passe på. Du må aldrig svigte bjergene. Hvis det sker, vil du miste din magt, og du vil som enhver anden dødelig kun have ét liv. Går du ind på det? Den unge bjergkonge holdt sit løfte, og han skuffede ikke bjergene. Hans hjerte var altid opmærksom på hver eneste tåre, og ingen lystig glæde undgik hans muntre øje. På den måde gik det ene år efter det andet. De to skovdjævle, Hopsbær og Hapsbær, var i rigtig forårsdrillehumør, og så måtte bjergkongen give dem en lærestreg. Se, hvad skal jeg nu gøre, når jeg mangler et horn? Hold op med at jamre. Det bedste middel mod brækket horn er en lækker kage. Vi bytter med Blanche. Men hvad nu, hvis Blanche ikke har bagt i dag? Det har hun da selvfølgelig. Shh, lad os komme afsted. Oh,